Ja, okay, det vi ser her først, det er jo en celle med en cellekerne, og derfor er det en eukaryotcelle. For det ville være en prokaryot, hvis der nu ikke var nogen cellekerne. Men det vi så ser her, det her blå herinde, det er så kromosomerne. Og vi mennesker, vi har 46 kromosomer. Men hvis vi nu tager på kromosomerne, de er sådan set opbygget omkring de her proteiner, som er de her gule bolde, eller hvad vi skal kalde dem, hvor de sidder. Og hvis vi så kigger på det lidt større, så er den her DNA-streng, eller hvis man kigger på det som en stige, så bliver det faktisk lidt nemmere, for hvis vi forstørrer den her stige, så kan vi se her, at basen af den her stige ligesom er bygget op af fosfat og et sukker, og fosfat og sukker, det er den så på begge, hvor der så herefter kommer G, som er guanin, og C, som er cytosin. Og hernede så kommer T, som er tyramin, og A, som er adenin. Og det følger jo faktisk den her baseparingsmetode, som går ud på, at C kan kun sidde sammen med G, og T kan kun sidde sammen med A.